Jeg vil forklare lidt om, hvordan man kan spare penge op i en bank, og hvordan man kan finde ud af, hvor mange penge, der så står i banken, efter man har betalt penge ind. Så jeg forestiller mig, at vi har 200 kroner, som vi sætter i banken hver måned. Hver måned. Og at banken hver måned betaler rente på 0,3%. Og så vil jeg prøve at regne ud, hvor mange penge, der så står på kontoen. Så efter første måned, så bliver der jo skrevet renter til altså på et tidspunkt. Så inden renter bliver tilskrevet, så har vi sat 200 kroner ind. Og efter der så er blevet skrevet renter til, efter renter, så kan vi regne ud, hvor mange penge, der så står ved at sige gang med fremskrivningsfaktoren, som er 1 plus renten. Altså det svarer jo til 0,003 decimaltal. Så 1 plus det her, det er 1,003. Og hvis man taster det ind, det har jeg vist snydt på forhånd, det kan jeg vist godt regne ud. Det er 200,6. Så hvis vi sætter 200 kroner ind, og der kommer renter til en gang, så er der 200,6 på kontoen. Så anden måned, der sætter vi penge ind på kontoen. Nu er der 200,6, og vi sætter 200 kroner mere ind. Så det vil sige, inden der bliver skrevet renter til, der er der 400,6 på kontoen. Efter der så bliver skrevet renter til, nu skal vi jo renter af det her beløb. Det finder vi ud af ved at gange med fremskrivningsfaktoren igen. Og det er jeg snydt på forhånd. Det giver 401,8018. Så efter 2 måneder, lige efter vi har betalt vores nye 200 kroner ind, der står der 400,6, og efter der er skrevet renter til, så står der 401,8018. Så vi prøver lige igen. Vi tager altså op til 4. måned. Så igen, ved 3. måned, der putter vi 200 kroner mere ind, end det der var i forvejen. Så det vil sige, der står der altså 601,8018. Og hvis der så bliver skrevet renter til efter 3. måned, så står der 601,8018, og så igen gange med fremskrivningsfaktoren 0,003. Nej, det var et 0 for meget. Men jeg har snydt på forhånd, det giver 603,6072. Og 4. måned, vi putter 200 kroner mere ind på kontoen. 200 mere lagt til det her, det er 803. Så det vil sige, umiddelbart efter 4. indbetaling, der står der 803,6072. Og nu tror jeg ikke lige, jeg gider regne ud, hvad der står efter, man har betalt renter ind. Det her, det er jo alt for besværligt. Så derfor så er der en formel, som kan fortælle os, hvor mange penge, der står umiddelbart efter den sidste indbetaling. Altså efter der er skrevet renter til, hvis vi for eksempel vil vide, hvor mange penge står der umiddelbart efter, vi har indbetalt 4. indbetaling, og der ikke er noget at komme renter på den 4. indbetaling. Altså, så er der en formel, der hedder, at det er en annuitetsopsparing, at det, der er på kontoen efter umiddelbart efter den sidste indbetaling, det kan vi finde ved at finde ud af, hvor mange penge vi sætter ind hver måned, og så er der den her form 1 plus R i N minus 1 delt med R, hvor R, det er rentefoden, det er den, vi har her, og N, det er antal gange, vi indbetaler. Og A fortæller os så, hvor mange penge, der står umiddelbart efter den sidste indbetaling. Så hvis vi nu vil prøve at bruge den her formel, for eksempel vil vi finde ud af, hvor mange penge står der lige efter 4. måned. Vi kan jo se, at der skal stå 803, men vi prøver lige at se, om vi kan få det. Vi betaler altså 200 kroner ind hver måned, det er B. Og så skal vi sige 1 plus 0,003. Og så var det umiddelbart efter 4. indbetaling. Og vi skal dividere med 0,003. Og jeg åbner lige Mabel. Det prøver jeg lige her. Og så prøver vi at regne ud. Så vi har, vi havde 200 gange med, så skriver jeg parentes 1 plus 0,003 i 4 minus 1
dividerer med 0,003, og så trykker jeg enter. Og så får jeg 803,6072. 803,6072. Så det vil sige, at den her formel kan bruges til at udregne, hvor mange penge, der står på en konto, umiddelbart efter man har indbetalt den sidste indbetaling. Altså der er ikke skrevet renter til. Det var det. Ses.